Ja, jeg skulle så lave lidt om opgave 7. Opgave 7, den handler om nordlige breddegrader og årlig temperatur i middeltemperatur i Vestgrønland. Og det er en lineær funktion, fordi det er ax plus b. Og det første jeg skulle svare lidt op på, det var tabellens data til at bestemme a og b. Og jeg har så valgt at lave en lineær regression i GeoGebra, kan man se herover. Og det gør man ved, at man lige gør det her. Så går man op her, og så laver man en regressionsanalyse. Og så det vigtige er, at man sætter den over på lineær, så det er en lineær funktion. Og så får man så outputtet hernede. Og den vil så sige, at y, det er den årlige middeltemperatur. Og x, det er den nordlige breddegrad i Vestgrønland. Og så er a minus 0,73,15. Og b vil være 46,089. Og man kan også se, at den bliver så fint her. Man kan også kopiere til tegneblok. Og så kan det være, at det er lidt bedre at se. Så kan man så se her, hvordan den fungerer. Så hvis man skal gå rigtig langt ud for også at få y med, kan man se her. Og det bevæger sig hernede. Og hvis man skal klare lidt om, hvad a er, den var jo minus 0,73. Og a, det er en konstant, og handlingskoefficienten i den her funktion var den minus 0,73. Og a, det er hvor meget y vokser for hvert x, altså hvor meget y vokser for hvert x. Og eftersom a er i minus, betyder det, at funktionen er faldende. Det kan man også se på, at linjen går nedad. Og den falder med 0,73 hver x. Og i forbindelse med, at Vestgrønland, hvis vi tager den i forbindelse med Vestgrønland, så betyder det, at hver gang den nordlige breddegrad, den bliver 1 grad større, så bliver den årlige middeltemperatur i Celsius 0,73 grader mindre. Og så kan vi skulle sætte det ind i en lille ligning, som hvis den nordlige breddegrad var 66. Og nu har jeg snydt lidt og lavet det på forhånd, men jeg kan lige forklare lidt om, hvordan det ser ud. Det er den hernede. Det er kun den første, vi skal kigge på, som er den her. Jeg har sat det op som f66, fordi det kan man også sige, at funktionen er af 66. Og jeg har sat 66 ind her, fordi at x, det var det samme som den nordlige breddegrad, og det er jo her. Og så har vi a, minus 0,73, og b, 46,09. Og det giver så et output på minus 2,09, så det vil sige, at den årlige middeltemperatur i Vestgrønland ved den 66. nordlige breddegrad vil være minus 2,09 grader. Og det næste var så, at vi skulle, at man skulle sætte den ind som om, at den årlige middeltemperatur i Vestgrønland var minus 10 grader. Og der kan vi jo så, det kan man se hernede, gøre som en ligning. Jeg har snydt lidt igen og lavet den på forhånd, men jeg kan forklare lidt om den. At hvis man sætter den som en ligning, sætter det som y'ets output, så kan man vi kender stadig x, så den lader man være her. Men vi kender jo a, og vi kender b, så i princippet skal vi bare isolere x. Og det har jeg så gjort ved at først flytte b over på den anden side, og da det var plus her, så minuser vi. Og eller subtrahere. Og da vi ganger her, så skal vi dividere herover. Ja, og så får vi så et output på
76,83. Og det er så outputtet, det vil jo så være den nordlige breddegrad. Ja. Og det var sådan set det, der var i opgave 7.